Nå, hvilke fisse, hvorfor har vi så med at gøre? De er nok selvvist en borlerknægten. Tydeligvis nogen, der er skide fisse og tør på en gamle røvknald, så du skal knæppe business. Så, du har ikke nogen udsnak med den forknaldte borlerknægfisse, Rasmus? Stak i borlergården, den kusse clown. Knæl ud for helvede. Den gamle lorteknaldes fisse farfar, Olsen Borders. For oven du knæppe kun i Dori, jeg sværer. Hele knæppe kommer spæs lort. Vi har en røvknæppe situation. Bollerknægten har knæppet sin sidste fiserlort. I håber, fiseknægtministeren kan forvente lidt snapsigt af alle bestien. Fisse sweet. Du må ikke dyrt have det fisse all the more. Jeg vil gerne have lidt faksekort ned med en tyvt knæppeåbning. Dags, det er farbror fiskeknægtminister. Knæk din fisselort, for bollefis mig knæber lorten i fucking knalleklav. Det er Røsseknallefestival på Lortefismuseet klokken 11.80. Prøv at de skotter hårdt skrukke kussemælfier for helvede. Det er ikke også lidt den for knallende fisse, Mikkel. Knall alle til stedværende. Vi knæppes. Fisse Rasmus. Har knallebror? Fortæl mig, Fisse Rasmus, det forfyldende knatte tråd. Hvilken knæbe, farfar, er så din bror? Det kan jeg simpelthen ikke bare knæde røget ud. Lugtende, shittende drengefisse! Se mig, der er din fucking spidsemonster, Clown. Ellers skal du bolles og knalles i røven med gammeldans et snæs ganger. Og min fisseknæbror kommer med at få knattede spørgsmål om, hvor fisseknæbministeren var en gård mellem halv snæs fems. Svarer du? At han var på fissefisterkryds med Color Line fra Hitchell's til Legoland.